Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag er vi inde på Badline, og vi har underscore Clip med igen i dag, og vi har bare tænkt os at smøre noget. Hej, så. Ja. Så vi lige kan... Jeg skal lige se, om vi kan tage den her. Jeg tror faktisk godt, vi kan tage den. Det er ikke nogen, der... Det går jeg faktisk op på ham her nemlig. Nå, hun er frisk sådan. Kom på. Ja, jeg fik ham. Ham har et HP. Eller hvad har han? Nej, nu er han 1,5. Jeg hætter bare lige for at se på skole. Jeg har lige hættet. Han har 7. Nu har han det. Ja! Sådan, men det var en god start. Det var en god start. Okay. Okay, vinder vi den her selv, så går vi til Super 3. Gør vi? Eller er vi allerede Super 3, men jeg skal tjekke det. Nej, vi er Super 4. Hvis jamen, vi vinder den her, så er vi Super 3 nu, Danny. Ja, det bliver fedt. Ja. Okay, så vi vinder den her, Danny. Ja, vi gør vores bedste. Selv beskyt mig lige, jeg skal skifte pack. Skynd dig. Sådan der. Det tager ikke lang tid. Jeg ramte en, men Danny, du skyder efter dig. Det tager ikke lang tid, sådan der. Du skyder begge efter dig. Jeg ramte ham igen. Jeg ramte ham her 2 gange. Der kommer selv. Wow, han. Au, wow. Wow, fuck, han heldig ham der. Det kan jeg godt tage. Nej. Nej, der døde jeg. Nej. Ej. Okay, vi skal vinde 2 nu. For at komme så på 3. Vi prøver. Okay, de er også silver i, den burde vi kunne tage. Jeg forstår ikke, hvordan vi kun har silver i. Det er jo ikke så spændende endnu. Nej, det ser jeg også. Vi dræbte nogen, der var meget gode. Det er næsten lige lavet en YouTube-video, hvor de står hvor sådan noget flytting røven herinde. Det tror jeg ikke, det gør. Jeg ved det. Fik ham. Ja, det var mig. Jeg er ikke blevet ramt endnu, så jeg gav mig. Ja, jeg gav mig lidt. Så. Go! The kill! Au, au. Jeg tager ham her. Er de vores eller? Ej. Jeg vil ikke sige det. Ja, det siger jeg egentlig også. Men det var ikke skidt, når man så får en kombo på det, så kommer den anden bare hurtigere. Og ødelægger det hele. Ja. Selv i løb. Wow. Han er okay. Det her. Jeg tager skud ned. Nej, jeg prøver. Så er det en 2v1, altså. Jeg hader det. Ej, jeg komboer dem. Det kan jeg godt lide. Ja. Jeg hætter lidt. Bare vent. Fik ham. Nu hætter vi det igen, så jeg ved, jeg bliver ramt af den. Jeg fik den ene. GG. Men jeg har 1 HP. Ej, kom igen altså. Træls. Fuck, de var egentlig dårlige. Sorry for det der lige sker noget. Okay, nu er det ikke fremragt. Jeg skal nok lige fikse det. Nej. Nu burde vi altså vinde. Det var 2 sekunder. 2 sekunder. Så. Nå. Så går vi bare. Hvem er... Var de not rank? Ja. De lucky eller noget. Jeg ramte ham en gang. Jeg tror, han har et eller andet. Jeg ved det ikke. Jeg så det godt. Wow, jo, det har han. Han slår 2 på en gang. Wow. Ham der har hack, Danny. Ja, rolig. Nej, jeg døde. Jeg har et halvt HP. Ja. Sjovt, han er stadig næsten fuld liv. Wow, jeg fik ham den første. Ja, det er sjovt, at han er stadig fuld liv nærmest. Du har 1 HP, han plukker et halvt HP her. Bare gap! Nu gør vi han, nu skal du også kapse det. Head, og så løb videre, indtil det virker, Gabo.
Og så gapper man igen. Skal jeg hit igen, hvis det var noget? Hit. Okay. Hopper på komme på. Nej, løb. Og så kom lidt væk fra ham, ikke? Og så skal du gap. Tænd på gap. Og der vil jeg løbe ind i træet. Han er lige bag dig. Gap. Og så kom på ham. Han undergrunder dig. Bare løb det. Løb det. Blok. Jeg har ikke blocks. Nej. Så tjek din inventar. Få den vand væk fra dig. Ja, det er lidt svært. Nå, han tror ikke. Nu skal du gap. Nu skal du gap. Gap, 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 gap. Du skal også lige have min inventar til min inventar. Du tager jeg har 2 hits tilbage. Nå, men også gap nogle pre-gaps, ja. Ja! Ej, den var virkelig godt sat. Den var virkelig godt sat, hvis du får dem. Gap lige en gang, Silje. Altså ikke hits, hvis du ikke har andre end dem. Men det vil man godt, det er så dumt. Silje, hvor mange gaps har du? Nej, han prøver at slå ind i lavet. Nej, du dør. Kom igen. Sig til, hvis man begynder på. Ja. Du har 1 HP, og han er lige bag dig. Hvordan døde jeg? Slå ham? Nej, du drejede for skarpt i det der sving der. Det er nice. Vi var så tæt på. Ja. Og lige lidt. Jeg gider altså. Okay, de er bronze. Det der dårligste rank på hele serveren. Det er mig. Nu skal vi altså. Og vi er 2 ranks fra det, Silje. Så kom on. Hvad? Nå, jeg tror bare, du ser mit navn. Det var, nu skal vi altså til. Hvad hedder han? Tiger eller noget? Ja. What? Han skød mig med en pil for tilbage. Det er dårligt. Nu ved jeg pre-game, når du siger, at det er så dårligt. Ja, man ved aldrig, hvornår de to er ener. Hvis den level der er jo lige godt. Så det går altid på den sikreste måde. Man ved aldrig, om det er V1. Nej, type 2 lige før. Lige om lidt eller andet. Jeg prøver at komme. Ja, what er det dog, han løber jo en gang. Jeg hætter. Kom så, Daddy! Jeg får se, hvor Han har 1 hjerte. dermed. Jeg skyder ham. Nu skal den her pil her bare være der. Kom nu. Jeg ramte ham, han har 2 hjerter. Pis. Altså, okay, jeg tager den anden her. Han har nu står det 6 over. 7. No! Han er ikke helt den værste lige nu i hvert fald. Lige nu så tror jeg næsten, han får. Nej, jeg skal komme. Jeg hætter lige, fordi jeg er virkelig på det. Så kommer jeg bare lidt med. Så Land. lidt. Okay, sådan, mand. Det går allerede godt for det her. Nu går vi over. Fint nok, fordi... Ja. Vi har ikke rigtig... Nej, jeg troede lige, det var dig, jeg skulle tage mod, fordi han hed lidt dig. Lige lidt dit navn. Ja, PPP. Hvad hedder han? PPP. Mhm. Men jeg vil sige, hvis de kommer hen til mig, så rammer de mig. Han tager mig. Rammer ham bagefter. Okay, ham den ene, han har... Wow, okay. Den ene gør, han har kill over sig lidt. Ja, det tror jeg på. Er det ham her? Faktisk? Nej, det er ham herovre. Wow. Det er også. Ja, Kelaura. GG, vi fik det på Rick. Er jeg død? Det fik nok. Yeah, my Så jeg bare dø. Du har ikke nogen chance. Det kan være fucking lige meget. Ham der en af Kelaura. Ja, det går godt. Hvor er han dum? Prøv at se det. Prøv at gå bare mod ham, Silje. Kom bare du. Silje, prøv at gå mod ham og se. Nej, jeg var til selv at slå i vand. Lave mine. Wow. Han er stadig 10 år. Wow. Jeg fejlede godt nok her til sidst. Det var ikke så meget. Jeg er lige med min Clara så. Det er de samme hackers, Silje. Okay, jeg ved, hvad vi skal gøre med hackers. Vi går ind i et hus. Byg dig hurtigt et hus med mig. Hvorfor skal vi det? For det er hurtigt. Det er godt. Der kan man næsten ikke bruge Clara. Kom nu ind. Bare gå ind, Silje. Og vær klar med vandspanden og et gap. Jeg har lige gappet. Brug det altid, Silje. Okay, forvand da. Sæt blocks. Godt. Bag dig.
Han jumper først. Jeg hætter Au, også. au. Lava. Wow, den jeg dør i lavaen. Jeg kommer ind til ham. Fordi jeg var hus op med lava, så dør det ikke engang selv. Der stod, han havde 8,5 HP, og han stod stille inde i lava, og han har fuld HP. Og jeg stod selv stille inde i lava. What the fuck? No knockback. Hvordan Region havde lige liv der, mand. GG, vi får så mange hackers på Reglaner. Det er da dejligt. Ja, men så skal vi også til at vise det til dem. Ej, jeg gider ikke de samme seriøst. Er det dem igen? Ja, vi går bare helt til ned i rank. Så tager vi bare en anden slags. Så tager vi den der pind der med den der. Pin. Det er den der, hvor man har noget meget skrækkeligt der. Nå, SG. Prøv at se, jeg skader ham intet nærmest. Wow, nu har han nok fishing rod nu, det er så skide sådan. Jeg tror, jeg kan få den ene, han har kun 3 hjerter. Ja, jeg kan komme af den anden på 2 hjerter. Kom nu den ene, han er lige gælder. Oh my god, jeg gider ikke spille det der, når de hacker. Det kan vi ikke, for der er ikke nogen, der spiller det. De samme, og jeg gider den ikke. Jeg lever, hvis det er de samme. Ja, slash leave. Kan man ikke det? Ej, han er bare en leave. Bare luk ud. Nej, det er totalt umuligt, mand. De er fucking hackers, mand. Hjælper du selv ikke? Du skulle bare gemme dig. Nu siger du helt klart lave til mig, gør det ikke? Jo, der lever noget over dig. Jeg må jo blokere det, fordi jeg ved ikke, det vil jeg lave. Yeah. Du kan få ham, han havde 1 hjert. Nej, han havde 10 hjerter. Nej, det var ikke ham. Ja. Det går nok godt være lidt dumt. Lad nu være med at sige det samme, så gider jeg seriøst ikke, så stopper jeg YouTube. Okay, godt. Ja, endelig. Nu silver 1, Daniel. Hey. Måske de også hackers. Nej, det tror jeg ikke. Det er trangt. Jeg ved det virkelig ikke. Nej, så hitter vi. Nej, gæpper. Jeg havde ikke tid til at hacke. Nej, okay, de hacker ikke. Daniel, Ej, han havde 1 HP. hjælp, Daniel. Bare gå mod ham. Slå ham der, han er dør. Nu dør du. 2 i salg. Men det er sådan lige fordi, det kommer ikke mod nogen. Jeg er ikke så god til PvP nu. Ja, nu kan jeg ikke være nu dig til. Okay. Party lige. Hvad fanden sker der der? Party lige. Sådan der. Nu er det dig altså. Så jeg har taget til party nu. Men jeg tror snart, vi skal til at få video for det. Jeg tror, jeg har taget... Efter den her runde her, tænker jeg da. Jeg tror, jeg har taget 14 minutter nu. Sådan. Cirka i hvert fald. Ja. Vi ses bare i næste episode, så husk at like og subscribe, og hvad fanden I nu har lyst til at gøre. Gå ind i videoen og husk Ja, at subscribe. hej.